Langt de fleste af mine triathlonkonkurrencer, de blev afløst, og jeg ville jo stadig gerne holde min træning ved lige, men der var ikke rigtig sådan noget konkret at træne op til. Så derfor så fik jeg ideen at prøve at udfordre min lillebror i en konkurrence. Så det var egentlig sådan, det startede, og så udviklede det sig så til, at vi tænkte, hvorfor ikke lave et større event ud af det, og så også samle nogle penge ind til et godt formål. Først og fremmest så er vi faktisk ret beæret over, at de valgte at tænke på os, da de fik det her rigtig gode idé. Og derudover, så tror jeg, at de universitetsfolk generelt tænker egentlig, at det er skønt, at de omkringliggende samfund faktisk værdsætter, hvad er det, vi går og laver på universiteterne, og at det er faktisk noget af det, der kan gøre en forskel ude i samfundet. Det kan bidrage til, at der er bedre muligheder for at forske herude selvfølgelig, og at der kan komme noget mere opmærksomhed på det, sådan at der er nogle gode vilkår til at kunne udvikle den her vaccine. Altså forskning koster penge, mange penge, men vi vil gøre det, at de penge, vi får fra den her indsamling, at det bliver brugt til noget konkret. Så det beslutter vi, når vi finder ud af, hvor mange penge, der er samlet sammen. Jeg vil sige, målet det er 250.000. Jeg ved ikke, altså det er svært at svare på, men selvfølgelig vil vi bare gerne samle så mange penge som overhovedet muligt. Jo flere penge, jo bedre muligheder for at lave en masse arbejde og forhåbentlig udvikle en vaccine.